Den mentale kriger og smitte. Det er sådan, at sindet det er noget det, som er det mest modtagelige over for smitte. Det vil sige, at når man eventuelt spiller i en klub, som som taber mange kampe, så breder der så hurtigt i omklædningsrummet sådan en frustration, hvor man siger, åh oh, nej, nu skal vi også, og åh, og, vi skal ud at træne, og åh nej, det er også lortevær, og ej, hvor er det ærgerligt, vi skal møde dem der på det tidspunkt. Det er noget, der smitter sindet. Det er sådan noget, der, der skaber en taberkultur. Og jeg hører det overraskende meget, når jeg får spillere til coaching, som har alle mulige forskellige undskyldninger, fordi deres sind er blevet smittet. Det er simpelthen blevet smittet af en kultur, som er i den klub, hvor de er i. Derfor er det rigtig, rigtig vigtigt, at man lægger sin egen strategi på, hvad er det, jeg skal sige til mit sind? Hvilke mennesker er det, jeg skal præge, og hvem skal jeg blive præget af? I skal vide en ting, det er, at tingene kommer altid, som de skal komme. Og det er meget vigtigt, at man ser sådan på det, for det ellers har man allerede givet sig selv den første undskyldning for at tabe, eller for ikke at præstere. Så når man nu skal spille mod FCK, eller man skal spille mod hvilken liga det nu er nærmest, så er det rigtige tidspunkt. Fedt, vi skal have dem nu. Det er med i orden. Når det regner, jamen så er det godt, det regner. Fedt, det er godt vejr, nu skal vi ud og levere varen. Det er fedt, så kan vi lave glidende taklinger. Det er vigtigt, at man fortæller sig selv nogle stærke bekræftelser, som gør, at den situation, man skal ud i, den bliver nemmere. Hvis man allerede fra start af begynder at sige, at jeg har lidt tunge ben, og ved du, ej, jeg har også lidt i ryggen, og ved du ej, og ved, ej, det er også ærgerligt, vi mangler vores anden før i dag, så har man allerede givet sig selv 3-4-5 undskyldninger for at tabe det vil sige, at man tør faktisk ikke gå ind og levere varen. Det er vigtigt, at man er klar over, at det at spille fodbold på høj plan, det kræver et mod hver evig eneste dag. Man skal sige noget andet end ens følelser. Man er nødt til at sige til sig selv, kæft, det bliver en god kamp. Jeg glæder mig, det bliver spændende det her. Fordi vi ved udmærket godt, hvad vi skal ind og levere. Det er vigtigt, at du er den, der styrer dit sind. Det er vigtigt, at når der er nogen, der begynder at sige i omklædningsrummet, uha, det er koldt i dag. Så bryder man igennem som vinder og siger, at det er fantastisk værd. Lad os nu lige en gang bakke hinanden op i, at det her det skal nok blive godt. Vi skal nok klare det her, venner. Det bliver rigtig godt. Fordi hvis man lader de andre snakke med, at det er koldt vejr, og at det bliver sgu svært i dag, og det er også en svær kamp, hvor der er så breder den dårlige stemning sig, så er det rigtig svært at gå ud og levere. Man kan ikke stole på sine holdkammerater, hvis ikke de bygger op til en god præstation. Så derfor skal I huske, at senere det smitter, og det kræver et sindssygt mod at gå imod den slags ting i omklædningsrummet. Jeg kunne sige, lad os lade være at snakke om den slags. Kom, gutter, og lad os holde nogle, øh, nogle stærke bekræftelser. Men det er det, der skal til. Ellers så lægger det ligesom sådan hende hen over folks sind, sådan at man ikke kan gå ind og levere. Vinder, de ved, de vinder. Taber, de er altid i tvivl. Så det at komme ud af tvivlen, det, er, første, det, er det første skridt på vej mod en sejr. Tak for i dag. Hej.